17. maj, lige kom hjem fra arbejde. Så bunken gik i marken, tog kammotøj på, pyrsø 100 meter, kom ind på 21 meter af ham. Og her er han så. Nydelig sekshænder. Nydelig sekshænder. Og med Michael og Hennings bue nede fra Danæs. Det var flot træk af dem, jeg måtte låne deres bue. Fordi min egen den blev væk i posten, så... Og så brugte jeg lige Hennings pil her, som han skød forbi på haren med i efteråret, men det er ikke pilen, der fejler noget, Henning.